Jeg hedder Mads Christensen og er 25 år gammel og blev i 2013 professionel golfspiller og spiller til daglig på Ekoturen. Jeg er lige kommet her til et par træhul, og det første jeg normalt vil gøre, det var, at jeg vil lige finde ud af, hvor langt der er til pinden. Så jeg tager min laser og skyder. Der er 125. Det næste step, jeg gør for at finde ud af, hvordan jeg kommer tæt på pinden her, det er, at der er nogle forskellige ting, som jeg skal have regnet ind i det her slag. Det første, man kigger på, det er lejet. I det her tilfælde der er jeg på en tee, så der er ikke så meget at bekymre sig om. Den næste ting, jeg kigger på, det er højdeforskel, hvor meget det spiller op eller ned ad bakke. I det her tilfælde der spiller det cirka 4-5 meter op ad bakke, og det vil sige, at nu er min yardis allerede på 130 meter. Den næste ting, jeg kigger på, det er, hvordan vindforholdene er. Og der er faktisk ikke så meget vind i dag, så der er heller ikke noget at bekymre sig om. Og den sidste ting, jeg kigger på, det er, hvor jeg gerne vil være i forhold til pinden. I det her tilfælde så vil jeg gerne være en lille smule kortere pinden, fordi at det hælder lidt fra bagkant til forkant. Og sidst så kigger jeg på, hvilken kurve jeg gerne vil slå. Og da der ikke rigtig er nogen vind, jeg skal tage højde for, så vil jeg faktisk bare prøve at slå en lige. Så jeg skal faktisk slå en lige ca. 129-130 meter. Og det gør jeg normalt med 9'er. Så jeg prøver at se, om jeg kan slå den her på længden. Det ser fint ud. Den burde være lige kort pind.